det, jeg med. Nej. Jeg vil ikke rende rundt og ødelægge flere unge mennesker, fordi nej, nej, jeg er med til nu at sige, det her bliver en mission, det er et kald. Ja. Det er fint, jeg går stadig op i anti-AIDS og bla bla bla. Jeg skal nok forklare det. Jeg har jo ikke sovebriller, så det kan godt være, jeg ikke. Og selvfølgelig kan der komme sådan en, der larmer lidt i gang med. Skide nu, vær med det. Ja, ja. Nå, hvad så? Nu skal jeg lige se, nu rykkede du dig lidt igen. Åh ja, undskyld. Du siger til, hvordan? Det er godt. Boris, kan du lave et stillfoto af det lort her? Fordi vi skal bruge det til min Instagram. Fordi det sender jeg ud på Facebook. Vi sender det på Instagram og Facebook og sådan noget. Kan du det? Ja. Kan du sende sådan et til mig? Ja. Så hvis du også sidder der jo. Så laver vi billedet, ja. Men det sender jeg dog først. Det kan jeg sender det ikke i dag. Nej. Når jeg sidder og klipper det. Jamen det er fint nok. Okay. Det går hen og noget. Bare det kommer på inden udsendelsen. Ja, bare ja. Fordi det er ligesom, det kan jeg jo også lave reklame. Kan du lave det reklame for nemlig? Ja. Skal du låne solbriller? Skal du? Nej, fordi jeg er jo vant til at tale i Siciliens sol. Det er du. Hvor er det skønt. Alt er godt. Alt er fint og fint og flot og sjovt. Ja, rykker mig ikke mere. Er du sikker på, at du skal have den der jakke på? Nej, jeg skal sgu. Det er jo ikke en polarudsendelse, professor. Ej, hvor er I skøn. Det skal da ikke være. Ej, kæft, I får alt det gode op i mig. Ej, hvor er I lækre. Sådan, nu har vi så turisten. Så har vi. Solbaderen Boris til Freitas. Det var bedre. Sidder vi godt? Ja, vi sidder fint. Velkommen til weekendredaktionen. Det der er det nye i dag, det er at vores kameramænd er taget på ferie. Ja. Det kan du godt se, ikke? Jo, ja, det er, jeg kan ikke så se det. Det. Hverken, men så er det jo godt du kan så meget, Boris. Det er det. Jeg kan, hvad er det der? Kører det her? Kører det, det kører nu. Okay. Nå. Så kører vi. Det er fint. Yes. Og den person som vi er så heldige at sidde sammen med, ja, er Stephanie Starr. Hej. Hej. Skal vi lige have den der forbi? Når der går sport i, stod der det. Var det det, der stod? Ja, var det morsomt, ikke? Jamen tak, fordi jeg må komme her, men jeg ser det som et privilegie, at jeg er sammen med jer. Vi kender Finn, og det første gang, jeg møder dig. Hvor kender I hinanden fra? Det skal jeg fortælle dig. Stephanie har jo Stephanie er en af de mennesker, jeg kender, som altid har travlt. Altså, det har vi sådan set også, men vi kan ikke stikke Stephanie. Du har lavet rigtig, rigtig mange ting. Og første gang, jeg lærte Stephanie at kende, der var hun PR-chef for et galleri på Frederiksberg, rent faktisk. Ja. Og der var jeg redaktør, for du ved, jeg sad og lavede lokalaviser, og Stephanie ringede til mig og gjorde opmærksom på en finansiering og på en udstilling. Og der kørte jeg så ned med en fotograf, og vi lavede en artikel om det her galleri, som du var, som du var PR-chef for. Og der må jeg så sige, at og den fornøjelse har jeg så haft nogle gange gennem årene som journalist. Det er mange år siden, Ja, jeg har været journalist i over 40 år. Nej, jeg tænker... Det er en 5-6 år siden. Ja, det er mange år siden, jeg forholdt. Men der skete det, du ved, at vi havde en god snak, ikke? Altså, det er nødt til at sige, det havde vi virkelig om mange ting. Italiensk mad og italiensk musik, Italien, alt muligt andet. Så det viste sig, at vi mødte så en gang imellem og sludrede, og så har vi sådan, du ved, bevaret et kendskab til hinanden. Og jeg har så fulgt Stephanie, ligesom så mange andre. Stephanie kan faktisk ikke have flere venner på Facebook. Det kan jeg faktisk ikke. Ja. Jeg har også lavet et opslag med det, at der simpelthen der er lukket og slukket, men jeg har jo en fanside. Så ind det og følge med der, fordi jeg har simpelthen delt det lidt op nu. Altså der er det private nu, og så er der lukket lidt af. Fordi jeg har fået så travlt, så skal man så ikke klage over, hvilket jeg heller ikke gør. Man er også nødt til at passe på sig selv, fordi når man arbejder med de... Altså, den rejse, jeg har begivet mig ud i, det er også et kald, det er også en mission. Og så er du altså en gang imellem med til at lige stoppe op og komme på linje med dig selv. Og det kræver altså store, store nosser, som jeg ikke har, der ikke er mand. Men det kræver altså nogle forskellige styrker. Men kan du ikke forklare os om den rejse der? Jo. Bare, jeg ved, du ja. De kører på tv. Ja, i øjeblikket kan man følge et program, et dokumentarprogram. Jeg er så heldig stillet, at der var et stærkt tv-produktion, der følger min program. Jeg har også lavet en bog, der også har fulgt mig. Det er Thomas Viv, der har fulgt mig, hvor jeg simpelthen man følger min rejse. Og det er simpelthen en forvandling fra at være en af Danmarks mest brugte botox og filler og masser af forskønninger, hvilket var fint der, men jeg glemte stopknappen. Så det er ikke noget med, at jeg fordømmer, at anti-age, for jeg går stadigvæk meget op i det, men alt med måde. Og det tog overhånd, og jeg lignede en bavians røvhul. Det vil sige, jeg havde sådan nogle læber. Jeg kunne hverken fløjte,
hygge mig, når jeg havde elskov med min kæreste. Hvad mener du med det? Det er, jeg kunne ikke give ham en morgengård for eksempel. Jeg kunne ikke spise suppe. Jeg kunne ikke, jeg var dullen. Jeg sad ikke og kunne være til benbro. Jeg fik nok en dag i spejlet, og så sagde jeg, nu er det nok. Nu gider jeg ikke mere at ligne det her freakshow. Og så begav jeg mig gennem en fin og dyb og smertefuld til tider rejse, fordi det kræver rigtig, rigtig meget. Men jeg er nødt til også at have det indre med. Så hvor er vi heldige. Så det er en rejse, hvor DR3 har fulgt mig. Og det kommer så hver onsdag 21.50 på DR3. Der kan man følge mig, min rejse igennem fire afsnit. Og I er velkommen til at kigge med, ellers så kan I følge mig på mine sociale medier. Hvordan startede alt det her med Fitters og Botox? Det startede med, at jeg lavede Single-Liv, som også var et meget stort populært tv-program, og fik en masse tilbud. Der kom nogle skader i mit ansigt, som skulle dække de andre skader. Ergo blev jeg overbehandlet. Skal vi lige lade ham der larme færdig? Det er lidt ærgerligt, tænker jeg, når det er noget af det mest vigtige. Det er lyd. Altså det er jo ikke svært at flytte, kan man sige. Det er bare sådan en flot baggrund, vi har fået. Jeg synes, vi skal blive her. Jeg synes bare, vi skal... Tror du, det generer meget, tror du? Sådan noget generer altid, fordi så kommer det til at være sådan en skærebrænder. Ja, når man hører mest. Og jeg ved, at mine følger vil sige, hvad er det for noget? Kunne du ikke have ventet 2 minutter? Jeg kan godt vente 3 minutter. Ja. Måske så bliver han først færdig kl. 4. Ja, stop. Så tager vi det. Ja. Det er en rejse, hvor jeg simpelthen man kan følge min rejse. Men du blev så, skal vi sige, du blev landskendt, da du lavede Single-Liv? Ja, jeg blev landskendt, da jeg blev Single-Liv og lavede et hav af reality-programmer, som jeg har været rigtig glad for. Det bliver jeg rigtig glad for. Lad os lige få en 2 sekunder. Vi kunne gå hen og spørge ham. Jeg går lige over og spørger ham. For det kan være, hvis det er til kl. 16, så fortsætter vi bare. Ej, hvor er det morsomt. Det er en suveræn location, det her. Ja, det er ikke det. Du kunne også, hvis du havde sådan et fitnessprogram, kunne du også stå på sådan en grøn måtte for os lige stedet. Ja. Det er skide godt. Det er skide godt. Og nu spørger vi lige, hvornår han er færdig med det lort der. Stakkes mand, nu har han endelig fået fri fra konen. Han har været ude og kigge på tukanen og vende ærterne. Han har været gift så længe, at han betragter det der som en fristående. Ja. Ja, kan du ikke se det? Så siger du, skal du ikke snart på pension? Nej, siger han, jeg kan ikke. Jeg skal ud og arbejde. Det ødelægger hele hans dag. Ja. Det er jo problemet med folk, der er mange mennesker, der har været gift i mange år. Ikke? De bliver trætte af hinanden, ikke? Er det rigtigt? Jo. Og så går de ind, så begynder de at kende. Jeg ved ikke, om de bliver trætte af hinanden, men de bliver jo så noget med, altså det, man laver jo de samme ting. De fornyer sig jo ikke. Ikke en skide. Det her er jo en fantastisk oplevelse. Ja, det er sjovt, det her. Ja, han stopper ikke engang. Det skider han på. Det. Jamen, han sidder kraftigt med. Boris forsøger at komme i kontakt med ham. Så, nu spørger han. Han vender sig ikke engang. Han kan jo ikke høre det. Nu er der kontakt. For der er jo ellers dejligt stille her. Det er her dejligt nemlig. Jeg synes bare, der er så gode budskaber, så det vil være rigtig synd, hvis vi... Ja, ja. Men det kan være nu, når han kommer tilbage. Vi starter forfra med, at du fortæller om Single-Liv. Ja. Vi starter derfra igen, fordi så undgår vi alt det der. Men det er nok til kl. 16, jeg ved det ikke. Han skal være til kl. 4, og så skal han over på noget, der kan hytte. Ja. Der skal han have nogle bajer, du ved også. Og så kommer han først hjem halv 8, så får han skidebane. Ja, du kan nok se, at jeg får en skidebane. Det er også, den startede allerede dengang. Ja, ja. Det er der, hun stod. Jamen, der kom en mand, de sagde, at de ikke måtte. Ja. Så står der sådan en kone der, som står og siger, at Mark skulle være til fodbold. Du ved ikke, han skulle have kørt sin søn til fodbold, ikke? Men så har han fået bajer. Vi kender det hele, ikke? Ja. Nu er forhandlingerne overstået. Jeg tror, det lykkedes, du. Du bare høre. Jeg tror, det lykkes. Han holder op lige om lidt. Han sagde, han ville gå ind i fuck. Det hørte jeg herfra. Ja. Han kigger nedad, Boris. Det ser alvorligt ud. Tukanen nærmer sig. Tukanen, man. Ej, jeg har kæft bare, jeg griner det andet. Ej, hvor har vi haft det sjovt med den tukanen. Jamen, for satan. Han er desværre ikke nå. Kan han ikke? Nej, han er færdig om et kvarter 20 minutter. Nå. Ja, det er så fortæller om Single-Liv, og så kører vi. Yes, og ryger du i dag? Nej. Han skal også fjerne sig af cigaretter. Der er for mange, der de evner om det lort hele tiden. Det er det. Det er ikke at høre. Man bliver ikke så populær efterhånden. Godt, det vil lige sige til. I siger værsgo. Hvor er I skønt.
Sådan. Stephanie, hvordan startede den? Hvordan startede Botox og alt det der for dig? Altså det hele det startede med, at jeg var med i et andet tv-stort program, der hed Singeliv, som kørte fra kanal 4 og 5, tror jeg var. Jeg var med hele tiden store sæsoner, som var simpelthen, altså det åbnede simpelthen livet for den tv-verden. For førhen arbejdede jo faktisk for den udviklende verden. Jeg har jo undervist og hjulpet et hav af mennesker. Og pludselig handlede det altså om La Donna her. Og hvornår det? Der startede jeg i 2011 med at være med i Singeliv. Og det blev også et stort tv-program, som var meget populært. Og der blev jeg kaldt for også alt muligt. Altså, og jeg har nok altid været dronning for alt muligt. Men det tog overhånd, fordi forstår du, jeg fik nogle behandlinger i forbindelse med, at nu skulle jeg... Der var nogle ting, jeg gerne havde, jeg ville ændre mit ansigt. Min krop er jo snorlig, men der var nogle ansigt ved ansigt, jeg gerne ville ændre. Og i den forbindelse så fik jeg nogle skader. Og den skade skulle så dække den anden skade, som skulle dække den anden skade, som skulle dække den anden skade. Det vil sige, at jeg fik overbehandling. Mm. Så dem, der har forstand på det, ved jo godt, det er jo ikke fordi, jeg ville rende rundt og ligne freakshow, hvilket jeg var. Jeg lignede mere og mere også en bavians, undskyld med sprog, røvhul. Mm. Altså, jeg lignede noget, der var løgn. Og den forbindelse, altså hvor ligger det, at man hverken kan fløjte, som jeg kan nu, eller spise suppe, og, altså bare begå sig. Når man havde dejlig elskov med sin daværende kæreste, så kunne du heller ikke gøre meget mere og bruge læberne til noget andet og bare ligne en bavians numse. Altså, come on, nu var det nok. Og så kiggede jeg mig i spejlet, og jeg fik en begyndelse til en tarmsygdom, hvor der var nogle ting, jeg ikke kunne tåle. Det ene med det andet, en retssag, der stadig kører. Jeg vågnede op og tænkte, nu er det bare nok. Gider jeg ikke rundt og se sådan her ud. Så jeg begav mig på en meget, meget vigtig rejse, der gjorde, at jeg kom ligesom på linje lidt med mig selv. Det blev ret alvorligt. Og så tænkte jeg, nu skal jeg have fat i den selvironi, jeg aldrig nogensinde har haft. Fordi jeg indrømte, at jeg fik fat i min, skal vi sige, jeg blev sådan først rigtig voksen, da jeg blev 30 og fik min datter. Før havde jeg faktisk ingen humor. Og når jeg kalder det for selvironi, ergo, så har man en værdi i at kunne grine af sig selv. Og i sig selv er det en værdi, altså en værdisæt, ergo har man... værdien i orden. Så det tog overhånden, og det ene program tog det andet, og så var der et program, der hed STV, der gerne ville følge min nuværende rejse, som var simpelthen, hvad sker der, når man piller en meget kendt person, som lever sit udseende, og meget af sit udseende med TV, og altså simpelthen flår det hele af hinanden. Hvad sker der, når det hele stopper med at virke? Når Botox'en stopper med at virke, når er det stoppet nu? Jeg mener stadigvæk, at vi mangler 9 måneder endnu, synes jeg selv, når jeg kigger mig i spejl. Jeg går hver dag og laver drænemassage, ugentlig får sådan en japansk liftning, og jeg får alt muligt, for jeg går stadigvæk op i anti-age, men det skal være med måde, så jeg er ikke blevet heldig, eller hvor er frygtelig at høre på. Det må man godt tænke om. Jeg er fuldstændig glad, for det handler om, det er, at der skal være balance i tingene. Og jeg synes faktisk, at jeg ser godt ud. Jeg synes, jeg ser neutral lækker. Jeg er ikke neutral, jeg er stadigvæk lidt, det vil jeg gerne indrømme. Og nogle dage, når man vågner... Når du siger, du stadig har lidt. Ja, det er, jeg har stadigvæk nogle ophobninger, fordi tingene tager tid. Der er også nogle ting... Altså, jeg advarer jo de unge. Jeg får jo rigtig mange gymnasieelever, der kontakter mig. Jeg har folkeskoler inden sommerferien her, der er interesseret i min kommende foredrag, som er på linje med den kommende bog, der faktisk er blevet lavet nu. Der hedder Glansbilledet, der blev krøllet. Det må man jo sige ja til. Og der er en rød tråd, der følger man også. Jeg har haft Thomas Wivel, en stand-up-komiker, som også skriver mange bøger. Han har fulgt mig, mens jeg har lavet tv. Så det hele hænger sammen. Der er en mening med galskaben, som jeg siger. Grunden til at bevæge mig meget, det er, fordi jeg er udlært danselærer og fuldblods italiener, og jeg kan ikke sidde sådan. Så jeg skal være i bevægelse, også når jeg sidder på interviews. Men hvad er det, du siger til de der unge piger? Det er jo ikke nogen hemmelighed, der er en masse unge piger, de vil gerne have større end muligt. Du ved, hvad er det, du siger til dem? Altså det, jeg går ind og motiverer og inspirerer, og jeg er jo ikke heldig, jeg startede også et sted, men jeg kan gå vejen og sige, jamen jeg vil vise, hvad det er, jeg egentlig vil advare imod, fordi altså, jeg har jo lidt store bryster, som de også har vundet årets bedste bryster, men det er jo ikke noget, jeg er særlig kendt og stolt af, fordi der er jo kommet en kæmpe skade, jeg kan ikke gøre dem mindre, det ser man, følger man jo min rejse igennem, hvor mange skader der egentlig er, altså jeg er jo super glad for dem, men jeg behøver jo ikke at have store ar, hvis jeg skal operere det mindre. Ergo er der i forbindelse med det en skade, der ikke kan laves om. Start i det små, undersøg, gå til specialister, find ud af, hvad virker.
Og Botox går altid sådan, bliver forbrændt, eller bliver sådan, ikke forbrændt, hvad hedder det, jeg er nedbryder sammen med andre mennesker. Botox i det øvre lag her, hver tredje, fjerde måned, så går det ligesom lidt ud i blodbanerne og i lymfekirtlerne, ikke? Hvor at det fillerne her, som kommer i det her regi, det er lidt større. Ved du, hvad filler er? Det er ligesom, hvis du laver sådan, der er hul, du laver en polyfyllerhul i væggen, så fylder du hullet ud. Okay. Det vil sige, har du linjer og grove ting, det er meget populært, og det er sikkert fint, det er bare ikke godt for mig. Ja. Så, men der er mange andre måder at udfylde sine linjer på, og det er jo sådan noget, jeg har et panel om. Det er sådan noget, jeg har talt om i BT, det er sådan noget, jeg taler om i min bog, det er sådan noget, jeg taler om til min foredrag, det er sådan noget, jeg vil tale om i dag. Så alt sammen er noget med, at nej, jeg har ikke den endegyldige sandhed. Jeg siger ikke, at I skal gøre det samme som mig. Jeg blev bare træt og ked af at kigge på mit eget spejlbillede, for det er i orden at forskynde sig lidt efter lidt eller et par gange om året. Man behøver ikke gøre ligesom mig og gøre det 15 gange om året. Altså, det er for voldsomt. Det er jeg tænker også sådan noget, men det må jo også være skide dyrt. Har det ikke kostet dig 1 million? Hvad? Hvad siger du? Har det ikke kostet nu har det jo har været meget sponsorater, men i starten der betalte jeg jo det selv. Ja, du var jo ambassadør for flere af dem. Jeg har været ambassadør, og jeg har været brandsambassadør, og jeg vil også sige tusind tak til alle, der har været med til at forskønne mig. Det har været en oplevelse, men jeg har også oplevet meget. Det har været gode oplevelser. Så derfor står jeg ikke med store pegefinger. Jeg synes bare, at det tog overhånd. Så jeg skal være med i nogle forskellige artikler nu her i efteråret omkring, hvad det gjorde for mig. For mig tog det overhånd. Så derfor er jeg den eneste, der kan sige, hertil og ikke længere. Stop det. Det var ikke det værd. Og jeg går stadig rundt og er ked af min overlæbe, som har taget overhånd. Så det tager lang tid. Det er, altså, kroppen skal lige ind, og der er jo noget fremmedartet, og noget kan det gå rigtig, rigtig galt. Der er jo ikke noget at sige til, at det er lidt fremmedartet, fordi det er jo sådan, at Stephanie, som jeg husker, dine forældre er napolitanere, ja. Men du er blevet født på Sicilien, Taormina. Og jeg ved, Taormina. Taormina, lige ved Etna. Yes, og vi har talt om, at Stephanie, hun siger jo nogle gange, at når hun er i Danmark, så vil hun gerne ned til Sicilien. Hun savner det. Du har stadig familie dernede. Ja, så. Men når kæmpe kult dernede. Når så du er dernede, så vil du gerne til Danmark, ikke? Jo. Så får jeg nok at få hjemmeved. Så jeg føler mig lidt splittet en gang imellem. Jeg tænker Donatella Versace og sådan noget, ikke? Ja. Det er også taget overhånd, synes jeg. Det er også taget overhånd. Altså, det er jo sådan, jeg var ved at blive. Så respekt for, jeg elsker Versace. Jeg har Versace. Jeg støtter i undertøj og i tøj. Og specielt duftevand. Men at rende rundt og ødelægge sit ansigt, altså som jeg gjorde, jeg vil ikke være med til det. Så derfor så igen går jeg op i at forskønne mig, men der er rigtig mange måder at gøre det på. Og hvis jeg har lyst igen, hvis jeg har lyst til at stikke mig, så bliver det måske et par gange om året, og så bliver det for min migræne, som jeg lider nogle gange frygtelig af. Jeg ved også, at der er mange af mine veninder, der får det, fordi de har noget under armene, de sveder rigtig meget. Der er også nogen, der får vagina sprøjtet ind, Botox, det er meget moderne i udlandet. Fordi så bliver man lige pludselig en 18 år igen, og ikke en på 77. Så lader de det. Så jeg peger ikke på Botox, jeg peger ikke på forskønnelser. Jeg peger bare på, kære venner, det var for voldsomt. Mm. Jeg glemte at tabe sgu mig selv. Så nu følger man min rejse, hvis man vil. Det kommer faktisk i aften hver onsdag på DR3, 21.50. Eller også kan man følge mig på snabelag Stephanie Star, Neinertal. Og nej, det jeg har ikke Stephanie været... Stephanie Star, det ja. Der navn. Det er kunstnernavn. Det vil jeg meget gerne fortælle, for det er skide godt spørgsmål. Ved du, hvor det kommer fra? Nej. Det kommer fra, at min datter, hun elsker mig, og hun elsker min interesse for astrologi. Oh. Altid kigge på stjernerne, og så en dag, så sagde hun, jeg kan huske, det var lige inden sinkeliv. Så sagde hun, mor, du er min star. Star. Så jeg må altså desværre fortælle visse karakterer i dagens Danmark, at nej, jeg hedder ikke Stephanie Star for at genere nogen, eller for at gøre mig bedre end andre. Det er simpelthen min datter, der kalder mig star. Så jeg blev til Stephanie Star, da jeg gik i gang med sinkeliv. Og jeg hed det lige siden, og ved I hvad? Jeg elsker det, fordi det tilknytter mig i min datter, som kalder mig min Stephanie Star. Og jeg har også en hjemmeside, der hedder Web Stephanie Star, der fungerer, og jeg bliver kaldt af medierne Stephanie Star, og
Jeg er stadigvæk Stephanie Starr, og jeg vil helst være i talentet Stephanie Starr, og så har jeg også et privatliv, så jeg er begyndt at selektere meget. Så jeg kan ikke tage flere ind på mit fulde navn, så lad være med det, det spilder tid. Jeg kan simpelthen ikke tage flere ind. Sådan er det. Men der er jo ikke noget galt i at kalde sig Stephanie Starr. Det er jo også en sød historie, der ligger til baggrund for navnet. Ja, så man, kan næppe man kan have ondt i et vildt sted. Jo, men der findes en... lov at få højrøvet... Jeg tror ikke, der findes en enkelt amerikansk skuespiller, kendt skuespiller, som ikke har fået et nyt navn. Det gør der jo ikke. Alle de berømte amerikanske skuespillere, de hedder noget helt andet, ikke? Og så har de fået et andet navn, som de synes er godt. I virkeligheden, der hedder Boris også Boris Jensen, ikke? Du valgte... Edward Finn. Nej, det var det ikke. Bortset var det, Stephanie. Du ved jo meget om forskyndelse, altså hun siger, det gør du. Og nu er du så begyndt... Ja, fordi før Single-liv, hvis jeg lige må rette dig, eller hvis jeg lige må afbryde, før jeg lavede tv, altså jeg er begyndt at lave tv, og nu, jeg lavede faktisk det, der hedder en gulddreng. Altså gulddrengen lavede det, jeg havde jo allerede set det, før han startede med at lave alt det her. Jeg havde bare ikke et kæmpe management bag. Altså da jeg lavede Stephanie Starr, der skabte jeg brand, som jeg er super stolt af. Jeg er så stadigvæk meget stolt, og jeg fortsætter gerne. Nu er der bare kommet noget af det indre ud, det er kommet tydeligere. Så det vil sige, at der er ikke noget, men nu er ved at skabe noget nyt. Nej, jeg har altid været det, som I ser nu. Nu ser man det bare tydeligere, fordi håret er røget af, og det der dullen er røget af. Nu er det mere det, jeg altid har været, og det ved du jo. Altså, jeg har jo masser af indsigtsniveauer herinde, og det er dem, jeg gerne vil have frem med. Derfor elsker jeg mine kommende foredrag. Astrologi, siger du? Hvad er det for tegn? Jamen, jeg er ved. Okay, jeg så du er stærk. Det er ligesom ham der. Jamen, vi to ved her. Hvad er du? Løv. Du er også et ildtegn. Det er jo rent ild, der er sammen i dag. Sådan der. Så er det. Men altså, lad mig sige, det kunne jeg fortælle meget om. Ja. Min datter Løve for eksempel. Men altså, hvordan vi end vender og drejer det, så holder jeg foredrag, skriver min bog netop om den røde tråd i mit liv omkring denne her forvandling. Fordi det er ikke bare at sætte sig til at sige, nu slipper du et brand. Det er også værd for Malte, da han slap gulddrejen. Altså, der er nogle udfordringer i forbindelse med det, men det er et valg, og det er ikke noget, jeg gør på grund af nogen og på noget. Jeg gjorde det dels for min datter, og dels på grund af mig. Men hvad laver du så, Stephanie? Altså, du er med i tv-program? Ja, jeg går men ud og... Når det er tirsdag morgen i februar, og det regner og sådan noget, hvad så? Jamen altså, det jeg gør, jeg inspirerer og motiverer i, at jeg stopper om morgenen. Jeg er meget disciplineret. Jeg har en masse kroniske smerter, så jeg er nødsaget til at bevæge mig igennem dem. Ellers så kan jeg ligge ned og æde en masse hjemme indkøbsmedicin, hvad sådan noget, apoteksmedicin. Panodil og pisselort, jeg egner mig ikke til det. Men jeg banner og svogler væk hver dag en vis herre, der kørte mig ned gående af en bilist. Så det går ondt hver dag. Så i stedet for at ligge ned og have ondt af mig selv, så bruger jeg min motivation og min begejstring til at sige, godmorgen, jeg elsker dig, du ser godt ud, du er dejlig, hvad kan du gøre i dag? Jeg hjælper mange udsatte. Så jeg rejser mig op med alle de kroniske smerter og går, hvis jeg kan gå den dag, går meget. Inspirerer, blokker mig igennem dagen. I øjeblikket der passer jeg rigtig, rigtig godt på mig selv. Jeg har ekstremt mange smerter i øjeblikket. Og det jeg så gør, det er så, at jeg forvandler mig. Det vil sige, at jeg var træt af til at kigge på mit eget spejlbillede. Og så gik jeg simpelthen i gang med at fjerne alt det ydre. Og se, hvad sker der så indeni. Og det har jeg så et publikum, der gerne vil følge. Og nu har jeg så et tv-station, der vil følge mig. Det er blevet kottet sammen til et rigtig godt program. Så Danmarks Radio synes er genialt. Jeg synes det, mine fans synes det. Jeg er blevet taget seriøst. Jeg får henvendelser, jeg aldrig nogensinde vil gøre mere. Eller tidligere. Jeg har masser af beskeder. Jeg skal nok svare efter tur, men alle får svar. Så min dag består i at være en stemme, en inspirationsfaktor til I. Hvis jeg kan, så kan I også. Det er min hverdag er ikke blevet bedre, men jeg er en stemme nu, så jeg kan være med til at sige, du har ondt, ja, men prøv om du kan gøre sådan og sådan. Og jeg ved godt, du har større læber end Kim Kardashian, men prøv hvis du kunne gøre sådan og sådan. Jeg ved, man kan få makeup i dag, hvor du behøver ikke engang at få stukket, så kan du få sådan nogle læber her. Altså, hvad fanden gider jeg så grimt? Nej, det gider jeg ikke. Nej, men det er også det, jeg tænker jo... Det er en hverdagstirsdag på en Jeg tænker jo sådan noget sexindustrien. Ja. Den er jo meget, hvad hedder det, netop sådan noget, ikke? Jeg startede faktisk med at være journalist for Rapport. Okay. I 12 måneder. Og til sidst så sagde jeg, kære venner, nu synes jeg, at vi skal stige i indkomst. Det synes jeg ikke. Farvel og tak. Så jeg har jo startet, for jeg vidste jo godt, jeg ved jo godt, hvad jeg er. Jeg ved jo godt, jeg er en
jeg er en frækkert, elegant, smuk kvinde. Jeg drejede lige, jeg glemte lige slappe af knappen, ikke? Altså, så det blev for meget halløjse. Hej Jamie. Det fylder en del. Det fylder ret meget. Lige så meget som halvdelen af den bil. Jo. Jo. Jamen, halløjse. Ja, ja, ja. Vores det Freitas, han har mange... Vi er lige ved at lave lidt tv. Vi laver lidt tv. Ja. Ja, Boris, du har mange interesser. Ja, ikke? Det er dem, der ejer det her. Jamen, det er så fint. Altså, for mig er det jo, sådan er mit liv. Jeg kan ikke engang gå ud og handle. Nej, nej. Goddag. Ja. Altså, det kan jeg ikke, fordi folk er nysgerrige, og jeg synes, jeg finder det jo gevaldigt dejligt. Jeg skønner jo, at det her skift, jeg har gjort, er nok været noget af det bedste. Fordi førhen var det hende og os. Nu er det jo meget sådan, nu er jeg ikke så farlig. Det er ikke, altså, det er ligesom, nu er jeg en del af samfundet, hvor førhen, der var det sådan, altså, svært at nå og... Og det var altid hende, man var bange for, hende der stod i baren, og kvinderne sagde, du skal i hvert fald ikke op i baren og købe en hvid vin, fordi man ved, altså, rolig, jeg er her, jeg har altid været den samme. Jeg er godt nok, at jeg er kommet lidt på linje med mig selv, men jeg er lige så fræk som en slagterhund. Jeg kan huske, da jeg lærte Stephanie at kende, der synes jeg, hun er en dejlig pige, ikke? Det synes jeg jo stadigvæk. Tak for det. Men jeg kan huske, at jeg begyndte at bruge Versace parfume, og jeg begyndte at gå til træning, fordi jeg godt ville gøre indtryk på Stephanie. Så nu kommer spørgsmålet. Hvad? Vi har jo tit talt om det, Stephanie, sådan, når mænd skal gøre indtryk på kvinder, ikke Boris? Du ved, der ligger en enorm stor humor i det også, ikke? Den der scene, når en mand skal... Det er faktisk skideskægt, ikke? Men Stephanie, hvad er det? Det vil vi gerne vide, for vi har også mange mandlige seere, har vi ikke det? Hvad skal en mand gøre for at gøre indtryk på dig? Kan du fortælle mig det? Begavelse. Meget begavelse og humor. Og udseende sekundært. Altså, og det kan være et ord, et splitsekund. Det er ikke... Altså det der, jeg har også skrevet, lavet et opslag, fordi jeg ikke tager så meget sådan noget med messenger og flørt. Og jeg skal have det meget fysisk. Så ud og møde mig i verden, i stedet for de der messenger beskeder, fordi I skal nok forsvare alle sammen, det er ikke noget for mig. Men det er humor, og så den der begavelse med ord, og altså for eksempel, jeg er ret vild med journalister, og stand-up, og nogen, der kan jonglere med ordene, fordi man så kunne gå ind og røre ved mig, fordi man skal ikke tage fejl. Jeg elsker at lære. Altså, jeg elsker lyt og lære, det er mit motto, og det gør jeg meget i øjeblikket. Så hvis det er noget, jeg kan lære, man skal være en skarn, hvis ikke man kan lære hver dag. Jeg kan godt lide, at man flytter grænser, og man kan sådan... Ja, det er jo et fint... Meget og kreative mennesker, det elsker jeg. Det er jo fint som at have hele det af ene hjerte. Yes. Så, og sådan en anden ting. Der er også en, der sagde til mig forleden dag, at han var en bad boy. Altså, jeg dømmer ikke nogen type mennesker. Hvis man er et ordentligt menneske, og du tænder mit hjerte, jamen... Så er der tændt mig, men det skal være meget med første etagen først. Den skal figurere helt. Hvad er en bad boy? Jamen det er vist en, der... Det er ikke som dig, Boris. Ja, det tror jeg også, du er, Boris. Og jeg kan ikke op i, men de er vel også søde. Altså, der er vel ikke nogen, der... Ja, ja, Boris, men jeg kan bare godt lide, jeg kan godt lide kreative mennesker. Og det kan jo en bad boys jo også være. Det kan de også være. Og i øjeblikket er mit yndlingsprogram, det er Korpset. Korpset? På TV2. Jamen det er fordi, det er noget at gøre med, at det er noget med disciplin. Altså, det er bare mig, ikke? Det er ikke noget for os, Boris, det der. Så, det er disciplin. Det er sådan noget militær, noget jægerkorps sagt i noget. Jeg har sagt det i mit yndlingsprogram, men jeg siger ikke, at jeg skal have en jægerkorpsmand. Nej, det var altså. Jeg siger bare, men nu har du selv spurgt, og dig for eksempel, jeg synes, du er vidunderlig. Så fedt. Og alle mine journalistvenner, jeg elsker jer. Nu har jeg lige mødt Boris, og det er jeg glad for. Og nu skal vi være Facebook-venner, så jeg glæder mig til, at du får klikket ja, så kan vi følges ad. Men jeg må sige, Stephanie, de her italienske aner, som du ikke kan skjule, som du heller ikke skal skjule. Og Etna, vulkan. Ja. Den er ligesom dig jo. Ja. I virkelig tror, jeg vil kalde dig Etna. Bare det ikke er hvad kalder hun for Etna, eller hvad er det? Det er Etna. Det er Etna. Ja, jeg kalder godt. Og Match. Og tukanen må du heller ikke kalde mig, nej. Tukanen, men Stephanie, du har rigtig mange, hvad mange mennesker ikke ved, også der er så heldige at kende, der ved det,
at du har jo, dels har du et enormt hjerte for andre mennesker. Det synes jeg er meget rart, men man tror aldrig, du kender det, så nogen, der ser skide godt ud, du ved ikke. Men man tænker, at det er enormt egoistisk at tænke på sig selv. Men sådan er du ikke, Stephanie. Nej, jeg er meget derfor, vi er glade for, at du er med i dag, for jeg håber, at folk får sådan et indtryk af dig også. Tak. At du er nemlig en super, det der hedder, det ligger jeg for Nørrebro meget væk på, kammerat, du ved ikke. Ja, jeg er dreng. Men Stephanie, du har mange andre evner. For eksempel, så er du italiener jo trods alt, ikke? Ja. Så nu skal du fortælle seerne og mig. Ja. Hvad er din yndlingsspaghetti-ret? Oh. Det vil vi gerne vide. Hvad er det? Jeg vil også lige sige, at jeg er altså 52 år, og jeg har en datter på 21. Og jeg elsker at lave mad. Og det er der faktisk ikke ret mange, der spørger mig ind til. Jeg har også vundet et madprogram, og jeg vil elske at komme i et madprogram, der hedder Til Mette Hos. Ja. Fordi jeg ved, at jeg vinder suverænt. Det ved vi italiener fra Etna og fra Taormina og på Sicilien. Vi har meget selvtillid. Ja, men altså, som sagt, så er jeg 52, ja. Og jeg kommer fra Sicilien, Italien. Jeg elsker at lave mad. Jeg går meget op i kost, og jeg havde æren og chancen at have Finn med op til min far. Han var restauratør, stor mand, som holdt meget af Finn, og Finn holdt meget af ham. Nå. Og vi har været op at spise op i hans restaurant, den hed Italia, op i Helsingør. Meget vældig mand. Ja. Han var en ener, men det kan du fortælle noget om. Ja. Og jeg tror faktisk, du har fået din egen ret. Ja. Deroppe i Helsingør, og det var den med alt godt fra havet, var det ikke? Jo. Ja. Eller hvad var det for en? Jo, det var det, og det var en slags, man kan sige, det var en slags alt godt fra havet, biksemadagtigt. Biksemadagtigt, det var faktisk meget elementær napolitansk bunderet, du ved. Men man kan også sige sådan en hverdagsret. Ja. Og det sjove var, at Stephanies far, som jo var en guddommelig og elskelig mand, ja, det var han. Som samlede jo, folk sublim, kom fra hele Sjælland for at spise op i hans. For selv Ove Sprogø kom der meget. Ove Sprogø, og for det første var maden jo suveræn. Ja. Men det sjove var, du ved, og jeg lavede mærke til det, du ved, det, renterne var meget, meget delikat i italiensk mad. For forskellige egne i Italien også, sådan noget, ikke? Signaturretter, du ved, i bogstaveligste forstand, fordi han skrev nogle gange dit navn på tallerken. Ja, kan du huske, han skrev Finn, kan du huske det? Det var fantastisk. Ja, men så ser du, det jeg interesserer mig var, fordi så tænker jeg, han spiser selv, du ved. Du ved det med kokke, de laver den ene fine ret efter den anden, ja. Og så spiser de hakkebøf selv ud i køkkenet. Og det, sådan var det også med din far, ja. Fordi han lavede så en slags, jeg vil sige, napolitansk biksemad, kan du sige, ikke? Jo, hvor der blandt andet, hvor der indgik, du ved, når løg, kartofler, tomater, ja. Og så garnerede han det på en eller anden måde med en eller anden lækker skalddyr, ikke? Det glemmer du som også, han, det var ikke. Nej, men det var sådan en, der, den kørte lige ned, ikke? Og så en rigtig, rigtig god italiensk vin til. Jamen, du fik opskriften? Ja, det gjorde jeg også. Du fik opskriften, ja. Det var fantastisk. Han var meget glad for dig. Jeg synes, det, der var mest interessant, det er, at min far var også en meget privat mand. Men jeg har faktisk, altså jeg gør det samme som ham, kan jeg se nu, efter han er gået bort. At jeg gør det, altså jeg kan godt lide at være stærk socialt. Det vil sige, mi casa, tu casa. Så da vi kom ind i restauranten, jeg kan huske, at vi skulle lave en artikel om ham. Så inviterede han bare Finn ind bagved, og jeg kunne stå derude sammen med personalet. Nej, Finn han skulle helt ind bagved, ikke? Og han havde en svaghed for at samle på druesorter. Men han drak aldrig. Han drak sødmælk. Han gad ikke at drikke, og det kunne han få os andre til. Men han var meget vært, altså meget værtsmand. Og det er jeg jo også. Det er jo stadig den dag i dag. Jeg er mikasse og sukasse. Nogle vil kalde det lidt naiv, når vi er, jamen hvorfor har vi ingen mening og holdninger? Jamen den holder jeg meget for mig selv, for jeg vil ikke fokusere på det negative. Jeg vil fokusere på det gode, fordi der er rigelig elendighed i den her indre side, hvor jeg er blevet smasket af en bil. Jeg kan gå op i alt muligt elendigt. Det gider jeg ikke. Livet er pragtfuldt. Jeg er nødt til at tænke på det gode og positivt. Det havde min far også noget af det der. Han gik bare ind i det, der hedder gastronomien. Altså han arbejdede med mad og restauranter, og hver mand, der havde vi lukket. Det var meget imponerende, fordi som du selv siger, at du ved, han drej, jeg tror nok, han havde drukket rødvin før i tiden. Det er der ingen tvivl om, han havde drukket vin før. Men det gjorde sig til sidst, og så det overgav han simpelthen ikke mere. Alligevel. Han kunne godt drikke et glas hvidvin og rødvin til noget mad, og hvis vi var i udlandet. Han var ikke den der far, hvor jeg tænkte, men han havde altså forstand på gode vin, ikke? Jo. Og der var noget andet, du ved, som jeg glemmer ham ikke for. Du ved, det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg ryger cigaretter, du ved. Jeg ryger engang. Og så da man satte op og spise med dig, eller hvis nogle af dine venner var med, så pludselig så stod den her mand ved siden af mig, og så sådan diskret døde, han ville ikke afbryde. Så sagde han, vi to, vi skal ud af hans røgkontrakt. og du jeg tænkte, det er løgn, mand. Hvor heldig kan man være? Og så var det ude i gården, du ved ikke. Så sad ham og mig derude bagved, hvor man kunne høre summen inden for restauranten, hvor der var travlt, ikke? Men, og hvad hedder det? Ja, du ved, det var næsten ligesom lægevagabunden. Det er sgu ikke engang løgn, der var sådan en gård. Men hører jeg, hvordan han skurrede mig fuldstændig, fordi første gang jeg nede i nummer siger han, du, vi skal lige have en cigaret, du ved. Så kom vi ud i den der gård, ikke? Så stod der kraftedeme også et glas rødvin derude, du ved. Det var sådan en mand, jamen kender du det? Så er der overskud, når du har en fyldt restaurant med gæster, der råber og skriger efter dig.
dig. Ja. Men du har alligevel overskud til at huske, jeg tager lige et glas vin med til ham, når vi skal indenfor. Meget, meget stor respekt for din far, som desværre ikke er mere. Men det er du heldigvis. Ja. Og vi er her jo også, fordi vi taler om det der skift i dit liv, som der har været, som man kan følge på tv, i bøger nu, og du holder foredrag om det. Og dermed, hvis jeg måtte over sige det, bliver et godt eksempel for de mange, fordi skønhed vil jo altid være der. Der vil altid være nogen, der drømmer om, at jeg vil godt have en mindre næse, jeg vil godt have længere ben. Men venter til du når en vis alder, man behøver ikke som 22 år, for der er, altså Danmark, altså, der er så mange smukke unge mennesker. Det er der. Men jeg står ikke med pegefinger, de må gøre selvfølgelig, hvad de vil, men det ene tager noget andet. Og ved du hvad, så min datter siger, jeg bliver 21, jeg har ikke brug for det, fordi der, altså, vent dog til du når en vis alder, for vi ved det alle sammen, når vi når omkring 37-40, så sker der nogle ting, så vent dog det mindste til den alder. Men må sige, nogle af de mest populære kvinder i virkeligheden, de er jo ikke særlig køn, Barbara Streisand for eksempel. Hun er stærkt attraktiv. Meryl Streep. Du har set filmen, og hele verden har forelsket de der kvinder, som ikke lever op til det der umiddelbart idol. Det er jo noget andet, som du selv er inde på, og der kommer den gamle kliché, fordi jeg er en ældre mand på os. Skønhed kommer indefra. Ja, skønheden ligger i øjnene. Ja. Skønheden ligger de ting, men det har jo også været lidt min egen skyld, ikke? Fordi altså, nu må vi også se til seerne og til jer. Altså, jeg valgte jo selv glansbilledet. Ikke? Jeg vandt jo selv, at nu skulle det være single-liv og dufte med de unge og lege med de unge. Og jeg kørte jo meget selv. Det er jo lidt min egen skyld. Ikke? Jeg fyrede den af. Jeg har jo været med til at være i konen. Jeg er dronning af Botox, dronning af dit og dronning af dat. Altså, jeg har jo selv ødelagt det, så jeg skal være den sidste til at pege. Men så kan jeg sige, jamen ved du hvad, nu går jeg den anden vej, så vil I følge med? Hvis I ikke, så går jeg vejen alene. Jeg laver sådan en, ligesom en tur, kamelion eller hvad det der vej, du går på nu, der vil jeg gerne få med. Den er vi enige i, ikke? Hvor... Ja. Må jeg jo stille dig et spørgsmål? Du er jo skønhedsekspert, ikke? Ja, det er jeg faktisk, jeg er også uddannet inden for det alt muligt spændende. Og du har været danselærer. Ja, men uddannet skal se, det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg sætter stor pris på min venbord til Freitas. Ja. Det har jeg gjort ganske længe nu. Og derfor så, og jeg synes jo, han er den perfekte mand for mig. Ja. Boris, han har alle de egenskaber, jeg synes, han skal have. Flot fyr. Det er også fordi, jeg skal låne 20 kroner af min mening. Men skal du høre, det jeg vil spørge dig om, det var, hvis du nu ser du Boris, skulle han forandres? Var der noget, du kunne tænke dig at forandre Boris, Boris? Du er også smuk. Nej. Boris, du er meget smuk, mand. Nej, Boris har en større næse, måske en, sådan en mere myndig næse, måske. Nej. Eller en kløft. Jeg kender ikke Boris, men da jeg har set, jeg har fulgt med i jeres produktioner, jeg lavede tidligere. Ja. Og der er jeg faktisk ret stolt af, at jeg sidder nu her i denne her stol. Med meget flot bus bag i. Det jo elsker jeg jo, fordi du vil forstå. Sonny Asimota hedder ham, der har lavet den. Nej, hvad hedder han? Sonny Asimota. Okay. Har han ikke lavet noget ude på Nordvest også? Den har kørt ud derovre på Bornholm i mange år, den bus. Okay. Nå. Men jeg er meget... Fordi det, jeg synes nu, når vi kommer tilbage til Boris, det er, at Boris kunne virke, når han har interviewet de andre gæster, en lidt alvorlig mand. Ja. Så, da jeg kom i dag, så tænkte jeg, allerede der, der sagde jeg til mit indre, skal du lade være med at danne nogle meninger og holdninger. Nu skal du ikke ligne alle de andre. Nej. Fordi Boris, tror jeg, er mere humoristisk. Ja. Men jeg tror også, at Boris, han vil være lidt interesseret og lyttende. Ja. Og det er Boris. Han er en lyttende, flot fyr, og nu står der en parkeringsvagt og tager... Hej, undskyld. Er du parkeringsmand? Ja, det kan jeg sige. Må jeg ikke holde der? Nå. Nu har jeg lige reddet jer igen. Stop lige igen, øjeblik. Der var du altså skylder, hurtigt der. I skylder sgu en kaffe og en øl. Det var altså godt, det der. Det er fordi, jeg er fra Cecilien. Ved du hvad, så kan han skulle tage et billede også. Nu har jeg fået et tredje mand. Ja. Nå ja. Ved du hvad? Ja, god idé. Ja. Men hold kæft. Nu skal jeg lige, nu går jeg lige ind og charmerer ham. Det var godt, det var hurtigt. Der var du hurtig, Stephanie. Ja, men jeg er jo født på Cecilien. Ja. Det kunne jeg sgu ikke. Så hvis du gider, du skal sidde her. Ja. Så nu skal du bare sidde. Det kunne jeg sgu ikke vide. Nej, men det er rigtigt, og det var det også fordi, at jeg godt lover, der er mange, der er klaget over det der. Sådan. Sådan. Og I sidder, som I ved, der er klar. Ja, tak.
Så har du taget et stykke af væk. Tak. Ja. Tak skal du have, og tak for hjælpen med... Tak for din måde at være på, og hvor Gud passer. Jeg har sat, jeg har betalt. Det er for en lige måde. Farvel. Det er rigtigt, der er lige kommet. Det kunne jeg kraftigt med drømme om herude, mand. Godt lov, at der er mange, der flere køder. Nu skylder jeg, at I skulle frokost. Ja. Nu må du bare sætte den til endnu. Heldigvis, min, den kan... Du skal sætte den til igen, du sagde så. Den kører. Nå, den kører. Okay. Jamen, jeg klipper jo bare. Jeg synes nærmest, det var meget sjovt, det her lille intermezzo. Ja, fordi det er nemlig så typisk, som det er ikke første gang, det er sket, mand. Jeg røg afsted, mand. Nej, nu skal jeg fortælle dig noget, fordi det, der er så interessant med mig, du siger, hvordan skal folk ellers lade dig kende? Jeg er et alert, overvågende menneske. Alt for mig skal siges visuelt som overhovedet muligt. Altså, jeg er meget kommunikativ. Men jeg kommer fra Italien, og jeg har jo... Jeg ser alt og oplever alt, så man skal ikke tage fejl. Nej. Så jeg opdagede lige den der og tænkte, shit, der var lige 750 kroner. Men det er godt, fordi han havde lidt aparte tøj på for en parkeringsvagt. Jeg kan se den måde, han luskede rundt. Så jeg så det med det samme. Det er sådan noget, man kan ned fra Sicilien. Men der sparer du mig for 800 dask. Ja. Det er rigtigt, det er skide dyrt. Det er skide dyrt. Og så er der noget helt andet, er, han lignede en tukal. Er det en tukane? Lad mig nu høre det der med tukane. Nej, det kan jeg ikke. Det er en familie, og det kan vi ikke. Nej. Det har gjort seerne meget interesseret, ja, den der tukane der. Ja, men det gør jeg altså. Det gør jeg ikke. Og det har ikke noget med nederdele eller gøre. Det er noget, der foregår oppe i de høje lovflager. Ja. Men det må også være tilladt at have et lille smule hemmelighed. Ja, og det må også godt tilladt at lave en lille cliffhanger. Ja, det er en cliffhanger. Det er nemlig en cliffhanger, det er jeg jo ekspert i. Din nye bog, Stephanie, hvad er det, den handler om? Jamen, jeg er jo så heldig, at jeg fik chancen og muligheden for at skrive bog nummer 2. Min første bog hed Kun Amore. Det er faktisk en biografi, og den blev udgivet for Peoples Press. Og nu skulle jeg lave en ny bog. Den er blevet fortalt til en standdommer, en meget dygtig skribent, som har lavet 50 bøger, tror jeg. Om det nye bog, nummer 2, hedder Glansbilledet, der blev krøllet. For det mener jeg jo nok. Altså, I kender det godt, når nu samlede I jo ikke på glansbilledet, men det gjorde vi. Og det gjorde jeg, for jeg var jo en pige. Mm-hmm. Og en pige pynter sig, ikke? Det lærer man jo allerede, når man var lille, ikke? Pigerne skal gå i det tøj, og drengene skulle gå i det tøj. Men i glansbilledet, det havde man jo en glansbilledet bog. Og det ved I godt, når noget bliver krøllet, lige meget hvor meget sådan en vase, du sætter på, eller hvor meget, så er det sgu altid krøllet. Og nu blev jeg jo krøllet, og jeg fik jo skade, og jeg ville jo ændre. Så tænkte jeg, at jeg vælger titlen, der hedder Glansbilledet, der blev krøllet. Og den forbindelse udgives den. Og det er toeren, du snakker om det. Det er bog nummer 2. Vi holder lige en kunstkrav. Den skal så bare til Esbjerg, den der. Ja, den skal bare til Esbjerg. Vejen frem stod der så. Jamen, den her bog, den bliver så udgivet den 30. september i år 2019, men jeg er så heldig, at man kan forudbestille den allerede nu ind på forlaget Mellemgård. Eller man kan gå ind på Instagram, der er faktisk en konkurrence nu ind på Mellemgård, hvor man kan vinde min bog, der hedder Glansbilledet. Og den har du skrevet selv? Ja, fordi man følger jo meget, den er fortalt til Thomas Wivel, men det er jo mit liv, men han har fulgt mig i 2 måneders tid. Ja. Non-stop, og så har han jo lavet en rigtig god bog ud af den. Jeg er så stolt af den, men den er om sorg, mine sorg, mine ar i livet, om alle de år, jeg har været igennem. Mm. Og, du er blevet kørt ned, eksempelvis? Ja, jeg er blevet kørt ned af en gående bilist, der kører stadig en retssag. Jeg bander også vogler, men jeg er nødt til at fokusere på det gode. Og det var i 2015. Det lider jeg stadig af. Vi er i 2019 nu. Så der er jo i den forbindelse sket rigtig meget med Stephanie. Og det vil jeg bare godt gerne lave en bog ud af. Og jeg synes, han har fået en meget god med. Jeg synes, den er god. Mm. Vi glæder os til at læse den, boys. Og når kommer ud, så synes jeg, at redaktionen skal have et eksemplar. Ja, det vil vi gerne have. Det vil vi gerne have. Okay. Jo. Det er i hvert fald en bog, som... jeg er ret stolt af. Jeg ved, at I får en invitation den 30. september. Det er en mandag. Jeg har lavet pressemeddelelse. Den udgiver vi her. Forlaget udgiver den her snart. Men I får privat invitation. Der kommer vi. Kan du ikke tage de her 3 stole med, du? Til en reception. Man sidder godt i dem. Man sidder sgu godt i dem. Hva? Det dækker, ikke? Jo. Så det der sker er rigtig meget spændende for dig lige nu, Stephanie. Jeg har meget travlt. Jeg er på PR-turné. Jeg kommer ikke til at holde sommerferie. For jeg er nødt til at fortælle folk, hvem jeg er, og fordi folk, er det bare noget, hun gør nu, fordi vender hun nu tilbage. Man kan jo mene og tænke, hvad man vil. Jeg er den, jeg er. Jeg vil være den fænomen, jeg altid vil være, fordi jeg er lidt speciel, og jeg er lidt kontroversiel. Det er jeg. Mm. Fordi, ja, du kan lige stoppe på 3 sekunder, ikke? Ja, det kan jeg jo ikke. Det kan jeg sige, at ligesom Edna, du er. Men jeg er jo god nok, for jeg er jo lige sørget for, at I ikke fik. Ja. Det spørgsmål er, om vi ikke bare skal køre videre.
Ja. Lidt endnu. Ja. Altså, hvad siger du? Hvad tænker har du? Har du tid? Ja, men jeg er selvfølgelig med. Hvad tænker du på? Jeg tænker bare at gøre den til en lang udgave i stedet for kort. Jo, hvis Stephanie er klar på det. Altså, det jo. I kan bare spørge løs. Jeg synes, det er tid til at spørge. Så I kan bare spørge. Hvor lang tid skal vi bruge? Det er bare for at disponere. 60. Ja, og hvad har vi? Hvad har vi brugt? Nu har vi 33, 34, 35. Skal vi lave sådan en time i stedet for? Det kan vi godt. Det synes jeg. Det kan vi godt. Jeg er klar. Men lad os lige se her. Vi skal lige have fordi vi må jo lige sige, at altså, kameramændene er jo fraværende i dag, ja, er det ikke rigtigt? Jo. Så det er jo en meget speciel udsendelse. Udgave. Ja, det er en meget speciel udgave. Ja. Ikke? Oh, så, men nu skal du høre her, professor. Ja. Der sker jo det, at det er en god idé, du får med, at vi snuder lidt videre, for det er altid spændende at snakke med Stephanie og være i en selskab i hele tiden. Men lige om lidt, så kommer ham der, så kommer ham der med den der støjmaskine. Så stopper det. Ja. Så kommer han, ikke? Så stopper det helt automatisk. Så stopper det helt og så selv. Men indtil da kan vi da godt gå. Men han kigger nok nervøs. Spørg noget, ja. Så mange måske vil undre, så mange kvinder måske gerne vil vide, hvor mange penge bruger du på tøj om måneden? Nada. Jeg er genbrugspige. Jeg går meget op i at genbruge. Nu behøver jeg ikke gå så meget genbrug mere, fordi jeg går i sådan noget, som mine veninder ikke smider ud, eller de ikke vil have mere. Så spørger de altid mig. Altså, jeg er så dårlig en shopper. Og jeg går ikke særlig meget ud og køber ind og sådan noget. Alt det er disciplineret, så skal vi derind, vi skal af til sæt meget hurtigt, fordi jeg vil hellere bruge min tid på at hjælpe og støtte og vejlede. Og så med til gengæld bruger jeg mange penge på helsekost. Helsekost? Ja. Mm-hmm. Vitaminer, essentielle vitaminer, mineraler, fordi så jeg kan komme i balance. Fordi det er jo sådan noget med, at for eksempel min hud skal altid være i orden. Nu har jeg begyndt at bruge et præparat, der hedder zink citrate. Jeg er blevet inspireret af en, der hedder en specialist, der hedder Milena Pinkova. Hun inspirerer Milena på hendes... Milena Pinkova? Milena Pinkova, ja. Hun har hendes medlemskabs... Ja. Kigger og lytter og lytter og lærer, ikke? Igen lytter og lærer, ikke? Zink citrate. Min hud er blevet så pæn. Jeg tror også, det tager meget af skaderne. Mm. Så det går jeg meget op i. Jeg går meget op i at lære og blive klogere, fordi jeg er overbevist... Det var der mange, der kunne lære af. Jeg er overbevist om, at jeg har brugt så meget tid på gennem svigt og sorg. Og skulle forstå de voksne omkring mig, og skulle lære et nyt sprog, sige farvel til mange familiemedlemmer. Altså det er sådan, jeg var den der, den grimme ælling, kan man sige. Jeg elsker metaforer. Altså du voksede op i Danmark eller hvad? Nej, jeg voksede op, altså jeg fødte i Italien, da jeg var omkring 5-6 år, møder min far. Min far og mor går for hinanden, min mor ville ikke have mig. Jeg var 2 dage gammel, der smider min mor mig ned på et stengulv. Det er derfor, enten så fryser jeg meget, eller også så sveder jeg meget. Ikke? Nå. Altså, der er aldrig noget midt imellem, hvor her bevares. Altså, nej, der er mening med galskaben, hvad du ser her. Ikke? Mm. Men hun forsvinder, og vil simpelthen ikke have mig. Og det er uhørt. Du skal tænke på, at det er 67, det er katolsk land. Mm. Og hun var den pæne. Ikke? Vi er jo adelige. Hun var Bonaparte-familien, og jeg var jo... Bonaparte, det er jo... Tipolla-familien, ikke? Ah, okay. Det tager vi på et andet tidspunkt. Ja. Og så min far kæmpede mig for at få mig. Det var uhørt. Det var 67-68. Så min far får mig, og han kan jo ikke passe mig. Han skal ud og tjene penge, jo en stakkels mand. Og han var jo altså god til service allerede dengang. Han var 21, hun var 16. Det var måske ikke lige så skide godt. Og så dengang, ikke? Så, men han havde flere for service og hotelbranchen, og der vandt han jo selvfølgelig den her danske... på derværende tidspunkt mor. Jeg ved, hun er død i dag, og det har jeg ikke hørt noget om, men fred være med alt og alle. Jeg har det godt, og jeg ønsker kun godt det bedste. Når det er så sagt, kommer man så til Danmark her, og jeg kan jo ikke sproget, så jeg bliver kaldt for spaghetti-næger. Og så jeg har nok at se til de unge år, og derfor så skulle man jo så ud og fortælle en masse. Der står... Ja. Hvordan ser det ud? Kan jeg gå i gang nu? Eller må jeg? Ja. 5 minutter, så er vi faktisk færdige. Skal vi sige det? Ja. Kan du det? 5 minutter, så stopper vi. Og tak, og tak for hjælpen. Tak for det. Tak. Mange tak. Det er måske også godt, vi gør det. For siger, spaghetti-næger. Nu er der noget at klippe, men noget godt at klippe. Ja. Det er fint. Og spaghetti-næger, den er god. Det er fordi igen min indre tukan-butte har. Ja. Tukan-butte. Ja, du forstår det, da vi er færdige. Lad os lige begynde at runde af, så. Ja. Så det er derfor, så jeg har brugt meget tid på, så hvis man også gerne vil lære, hvem jeg er. Jeg elsker for eksempel madkultur, historie. Jeg har tænkt mig under kulturaften i år at købe sådan en armbånd. Altså, der skal jeg ud. Nu skal jeg så nå det i år. Danske kulturskat, film, Leoparden, der lige har været for DR-kanalen, K-kanalen forleden dag. Mm. Altså, jeg er jo andet end... Så du også Leoparden? Jamen, det er jo min lille med Bøl Lancaster. Hvad tror du selv? Og den smukke Claudia Cardinale. Claudia Cardinale, der faktisk blev kendt, og også Terence Hill.
Kan du huske det? Ja. De der på Instagram. Ja, ja. Og må jeg sige, den der film... Altså, jeg har så meget viden her. Ja, ja. Kontakt mig, jeg skal fortælle mig, hvem jeg er. Men jeg vil bare lige sige ganske kort, det er sjovt, du så Leoparden, fordi det var ikke alene storslået og flot produktion, men det lærer jo også en hel masse om Italiens historie. Ja, for det var nemlig Garibaldi-familien, stammen, ikke? Og min stamme er jo også derfra. Men for lige rundt den af, vil jeg bare sige, at en af mine foredrag hedder Stephanie Starr er libitum, fordi jeg rummer så meget, så det er ligesom tag selv bord. Nu har jeg så minimeret foredragene til at have altså struktur på drengen. Der er jo ikke, det er jo ikke bare for sjov, det her. Men jeg rummer så meget, og jeg tænkte, nu gider jeg ikke mere kun være så god i udseende. Nu er det det indre, I skal se. Sådan. Så det, for mig er det en ære, men det er også med ydmyghed. For jeg er meget ydmyg menneske faktisk, og ret generet gammeldags anlagt faktisk mere, end man tror. At jeg vil sige tusind tak, fordi jeg har kommet med. I weekendredaktionen. Det er faktisk jamen også, altså, jeg har jo simpelthen, jeg kommer til, og jeg sidder altid med våde øjne, fordi jeg er så taknemmelig, forstår du, over, at jeg har levet min, gennem min tarmkraft og tarmudfordring og med daglig smerte, det gør specielt ondt i dag, at jeg kan sidde her og nyde og du er min nye ven på Facebook. Så tak, fordi jeg må komme med. Selv tak, og efter den her dejlige snak om lidt. Stephanie og om Italien også, så synes jeg, at jeg vil sige, jeg tror, at vi skal gå ud og have et glas rødvin og alle spaghetti. Hvad synes I til det? Hvad siger I til det? Ja. Det tror jeg, vi skal gøre, ikke? Ja. Weekendredaktionen er slut denne gang. Vi vender tilbage næste søndag. Kl. 22. Tak. Hej. Verdensklasse. Ja. Og hvis du så gør det, hvis jeg må råde dig til det, så har vi talt om i bilen. Jeg ved, du synes, det er en god idé. Hvis du sætter sådan nogle passager ind imellem. Med noget musik? Ja. Hvad? Italiensk musik. Ja. Det er jeg skal nok sende det til dig, lige snart vi vender. Ja. Det vil være pissegodt. Ja. Nu skal jeg jo ikke klage over at have varmen. Det var godt, du ikke fik min Anders Freja trøje på. Ja. Det var rigtig godt. Men jeg reddede jer for en... Tukanen, den kommer her. Ja, det var kraftigt med det. Nej, for den er stadig tændt. Jeg udtaler mig ikke om noget. Nej, bare roligt.
havnekajen på Island.